Hør den. Viskestof. Bøfferne starter lige stille. Vi skal da have noget viske væk. Og så tipper vi lige panden. Ganske sagt. Og så brænder den af. Så lægger vi vores lækre bøf over til de andre, vi har her. Sådan. Så har vi det her, vi kalder kuldet. Det er simpelthen hernede, hvor al smagen den sidder. Den skruer vi op for varmen. Så kommer vi to tomatpuré på. Så kommer vi en lidt rosmarin. Og så går vi lige panden af. Det er sidste alkohol. Så kommer vi noget hønsebouillon ved. Og se, hvordan det hele koger sammen, hvordan man får den her helt søde smag fra kødet. Når man er der, så skal vi have den cremet, og man fløde på. Sådan. Og så har man faktisk sin egen hjemmelavede viskesuppe. Velbekomme.